kom fremad. Vi går til højre, og så ind, op af slisken. Men der er nogen ude foran UBS, jeg kan bare ikke se, hvor mange der er. Ja, det er fint. Fuck dem. Blive... Øj, der kommer nogen ind i den her tunnel nu. Ja, jeg har set på mit track humanoid. Ja, det kan jeg også. Hold nu kæft. Skynd jer fremad. De er der. Lad være med at hoppe. Ja, prøv at de hopper ned i hovedet på os lige med. Er klar med klar sabber og hele lorten. De hopper ned nu. Er I klar? Er I klar? De står, de kommer her. Nu, de står derop. De står der. Ja. Kom så. Det var lækkert. Vi tager til sidst. Ja. Yeah. Kan vi rest? Rest. Jeg har bare healeren og dræbt den. Jeg er line of sighted, altså. Fuck. Jeg er lige hoppet ned og poppet. Fuck, tjek mig lidt. Fuck mig, hvor det føles pinligt. To uger streg, at de fucker op. De er alle sammen fat på, kunne man bare se. Så lige sidder på deres stream og siger, at du spiser lige. Ja, hvad er det, at ja, vi er klar. Jeg skal op. Ja, pas lige på, at de kan godt blive der, ja, nogle andre.